at relatere til andre igennem hjertet. Der er vi nødt til at kigge på, hvordan vi plejer at relatere, hvordan det er mest normalt at relatere til hinanden i den her verden, vi lever i lige nu, og hvordan det er blevet normalt at relatere, at forholde sig til alting på faktisk igennem intellektet, igennem tanker og igennem forestillinger om, hvad de andre tror, i stedet for at blive inde i os selv og være til stede med en fornemmelse. Så prøv at lukke øjnene og tag lige en dyb vejrtrækning og land tungt der, hvor du sidder. Fordi når du har lukket øjnene, kan du bedre mærke, hvad det er, hvad det er, det vil sige at være til stede i forhold til andre mennesker. Læg mærke til de forskellige måder, du føler på i din krop, hvis du forestiller dig en person, du relaterer til. Der vil være aktivitet i hjernen omkring, hvad du tror, den anden tror. Og så er der det forslag, som jeg kommer med her, som jeg er sikker på, du kender, men som jeg vil anbefale at prøve at gå endnu mere ind i, fordi det er simpelthen vejen frem. Vejen frem, hvis vi gerne vil have opfyldt følelsen af, man kan kalde det samhørighed eller meningsfuldhed i det her liv, kærlighed. Så er vi nødt til at komme i gang med at relatere til hinanden fra hjertet. Jeg mener ikke det fysiske, konkrete, pulserende hjerte, men simpelthen en varme nede i brystkassen. Det er blevet mere og mere almindeligt heldigvis, at folk oplever det der fænomen, fænomenet med at være forbundet til hinanden igennem en hjerteenergi. Det betyder ikke, at der er noget med en forelskelse på vej, eller det er simpelthen et spørgsmål om, at vores evolution har taget os et sted hen nu her, i den moderne tid, hvor vores hjerte begynder at kunne ture at relatere sig til andre mennesker med den følsomhed, hjertet faktisk har, som er sådan en varm åbenhed, og som også har en tillid til den anden. Og scan dit liv for de venskaber, hvor du ved, dit hjerte lander blødt, og hvor du føler dig velkommen og følt, set og mødt og elsket. Og mærk, hvordan dit hjerte kan slappe af, når du tager de her relationer ind i din bevidsthed. At den måde, dit hjerte slapper af på, det er faktisk det er den fornemmelse, som er en begyndende fornemmelse af, at faktisk kunne leve sådan hele tiden. For tænk engang, hvis du kunne relatere til alt, der sker igennem sådan et åbent hjerte. Det er ikke sikkert, at du har åbent hjerte over for dem, der er nærmest fysisk på dig. Det er ikke unormalt at føle en hjerteåbning over for fremmede personer. Det er bare meget smukt, når det sker. Og det gør livet fantastisk. Det gør dagen fænomenal at have god at have de der oplevelser af en hjerteforbindelse imellem andre folk.
Så prøv at mærke noget i dit hjerte og give en besked telepatisk ned til dit hjerte. Jeg giver dig lov til at åbne dig mere og mere i løbet af dagen. Til at ture, sanse, hvad der sker nede i det der hjerte. Nede i den der energi nede i hjertet. For det er en kilde inde i dig. En kilde til lykke, glæde. Og selvfølgelig kærlighed. Så mærk varme omkring din brystkasse, inde i din brystkasse. Og fornem pulsationer i dit hjerte. Inviter dig selv til at mærke følelsen af, at kommunikere med andre folk, mens dit hjerte er blødt, afslappet og åbent. Det vil sige, at du multitasker og ikke kun mærker, hvad der sker i ordene og hvad du tænker, men faktisk er ret meget til stede med din hjerteforbindelse til det her andet menneske. Det er ret specielt at begynde at relatere til andre folk igennem hjertet. Det er også sjovt, og det inviterer til en tilstedeværelse. Også i den anden, du taler med, de andre. Du taler med også i situationer som sådan, kan du også relatere igennem hjertet. Hvordan føler jeg det med den her situation, jeg er i mit hjerte? Lukker mit hjerte sig? Åbner det sig? Prøv aldrig at tvinge dit hjerte til at være åbent, men mere bare registrere, hvad hjertet foretrækker. Fordi det er faktisk igennem at mærke, hvad dit hjerte har behov for, at du ved, hvad du har behov for. Fordi det, dit hjerte har behov for, det er det, der gør dig glad. Så man kan faktisk sige, at du er dit hjerte. Du er den fornemmelse der, den der følsomhed til andre folk. Den der strømning af åbenhed. Der kan være begrænsninger udenom hjertet, som føles som presset, skærmende stramninger. Så bare for at fokusere ind på det blødeste, du finder dig inde i brystkassen. Og de der stramninger, skærme eller spændinger, om du vil, de vil begynde at give slip. Fordi det er bare tvivl, medarvet tvivl på, om det virkelig er okay at leve fra hjertet. Så prøv at visualisere, hvordan vil du kunne potentielt se ud, hvis du ser dig selv lidt ind i fremtiden. Leve dit liv fra hjertet. Hvordan vil det måske se ud? Hvordan vil det føles? Visualiser dig selv i den gladeste, lykkeligste udgave af dig selv. Åbenhed over for andre. Og registrer også den villighed til at mærke situationer, også selvom det er ubehageligt, som du er nødt til at have, hvis du gerne vil leve med den der åbenhed. For så snart du begynder at lukke af og have modstand på, hvad der sker, og selvom det ikke umiddelbart er behageligt, så prøv at se den udgave af dig selv, som tør være åben, selv i ubehagelige situationer. Bare til at være åben til at opleve, hvad der sker, uden at være i følelsesmæssig negativ påvirkning af det, men bare sådan flyde igennem det. Prøv at se hende eller ham, som du er, flyde igennem dagen. Med åbent hjerte, blødhed og en fred og en ro. Og registrer også, hvad du har for nogle gode råd til dig selv. Hvad skal der til, hvis du skulle kunne leve sådan? Er der små ændringer, der skal ske? Helt konkret? Eller handler det om, hvordan du forholder dig til det, der foregår? Hvad har du af dårlige vaner?
kender dig selv bedst. Tillad de dårlige vaner at træde frem, så du kan se dem. Opdag, når du kommer til at gå ind i en dårlig vane med at forholde dig til andre på en ikke så hensigtsmæssig måde, som faktisk obstruerer din gode intention og dit positive perspektiv. Hvad er det, du kommer til at gøre igen og igen og igen, som forstyrrer din positive livsoplevelse? Bare registrer, hvad det er, når det kommer op, og det vil begynde at gå i opløsning. For det, du vælger at fokusere på, den lethed, den hjertefornemmelse, du vælger at fokusere på, vil overtage mere og mere. Det kræver øvelse. Det kræver en motivation. Så lad os slutte med, at du siger til dig selv, fra dig selv, jeg vælger at opleve mit liv fra den mest positive del af mig, det mest lyse og lette aspekt af mig, fra mit hjerte. Og selvom det er svært nogle gange, nogle dage nemmere end andre, jeg vælger at opleve fra mit hjerte. Jeg tillader mit hjerte at være åben. Jeg elsker mig selv. Fuldstændig. Træk vejret et par gange og lad den her fornemmelse resonere ind i alle dine celler. Og føl en form for skift. Et følelsesmæssigt skift. Et energiskift. For en beslutning, du tager lige nu. Bare drop tvivl på, om det virker. Tag en beslutning lige nu. Jeg vælger at være meget mere lyst, positiv, hjerteagtigt til stede i mit liv. Bare fordi, at det gør mig glad. Og det hjælper mig til at være til stede i nuet. Og det, der sker lige nu, er jo faktisk altid det allervigtigste. For så meget du kan nyde det, der foregår lige nu, så meget kan du nyde det, der foregår i næste øjeblik og i det næste. Og det, du vælger at dvæle ved, som så er en nydelse i det her tilfælde, vil være det, dit liv bringer dig mere og mere og mere af. Så bare vid, at det, du vælger at fokusere på, det bliver det, du projekterer videre ind i de næste øjeblikke, de næste timer, dage af dit liv. Så vælg med omhu, hvad du vælger. Dit aktive valg. Hvad du vælger at fokusere på i dit liv. Hvad du vælger at fokusere på, er det, du vælger at give mere energi, at give næring. Mærk en glad fornemmelse inde i kroppen. Ignorer alt andet. Jeg er fri. Jeg er glad. Jeg bestemmer selv, hvad jeg fokuserer på.